Altså, en gang, så var jeg sådan en sød, lille nullermand, der boede ind under en lille piges seng. Jeg var utrolig nuttet. Jeg var lige til at kysse. Jo, det var... Ja. Jeg var... Og ved hvad? Pigen oppe i sengen, hun hed Ligegyldia. Det er da pænt, var. Ja, og ja, det var mit barndomshjem. Det var utrolig dejligt at bo nede under hendes seng. Men så skete der jo det, at pigen, hun blev større, hun begyndte at vokse, og så begyndte hun at bruge sådan noget tykkegummi. Og ja, jeg har tykkegummi over det hele, sådan noget klistret stads. Ja, nu er den ikke af. Hold så op med det. Sådan. Ja. Og hun begyndte også at bruge spray, sådan noget hårsprayer, og deodorant på sprayer, og så alle mulige sprayer, og jeg nøs hele tiden. Og se nu. Nu er jeg slet ikke nogen sød lille nullermand. Nu er jeg bare sådan en bunke affald. Et stort affaldsmonster. Der kommer nogen. Jeg må nok hellere skynde mig lidt. Jeg skal løbe den vej. Nej, hvor skal jeg løbe hen? Den vej. Ja.